Jamen, jeg havde det først og fremmest sådan, så at jeg var frygtelig ærgerlig og selvbebrejdende i forhold til, at han faktisk havde haft det dårligt i temmelig lang tid. Da først skizofrenidiagnosen kom, så havde jeg måske den, som mange har, at han bliver aldrig rask. Den forsvandt fuldstændig, da jeg havde det første møde med hans behandler i Opus. Fordi der sagde jeg, tror du nogensinde, at han bliver rask? Ja, sagde han så. Han har så gode muligheder for at blive rask. Han er en kvik knægt, og han er positivt indstillet over for behandling, så det skal nok gå. Og jeg havde det bare sådan, okay, så tager vi den derfra. Men jeg havde det bare på det her tidspunkt, ikke også, hvor han sådan socialt næsten ikke kunne noget. Ikke? Jeg havde det bare sådan, at han var ensom resten af livet. Ikke? Altså, og nu er han jo gift, og så tænkte jeg også, så havde jeg også meget det her med, om han nogensinde ville altså, man kan jo ikke være sikker på, at han kan gennemføre en uddannelse. Man kan ikke være sikker på, at man kan passe et arbejde og sådan noget. Og, men det var så efter det der, de år han var, efter han var færdig med at læse og var i jobcenter, ikke? Der havde man det her, det bliver aldrig godt. Det kan kun gå galt. Men det gjorde det jo ikke. Altså, sådan er det jo i dag. Der har han jo både arbejde og alting. Så. Altså autisme har han jo stadigvæk. Det er ikke noget, der går væk. Det er jo ikke en sygdom. Det er en måde at være i verden på. Og sådan er det bare. Og det kan man lære. Altså skizofreni er en slem sygdom. Og den mærker han ikke meget til nu. Og det synes jeg jo er genialt. Jamen sådan helt personligt for mig, så har jeg lært, altså jeg er jo kommet igennem store kriser. Og det er jo nogle af de ting, jeg kan sige i dag, det er sådan, det lyder bare så banalt, men hvis nu man er i de her meget pressede situationer, så sæt et kryds i kalender på hver dag, der er gået godt. Så kan du jo fejre den der er 3 dage i træk med krydser. Og hvis der er sådan en hel uge, ikke? Altså det synes jeg er det, ikke? Og så synes jeg også, at jeg har lært noget om, altså at jeg var i hvert fald nødt til at lave nogle omprioriteringer i livet. Og det har bestemt, altså sådan set, hvis jeg kigger bagud, så er det jo noget af det, jeg er glad for nu. Jeg tror, det er sådan en lærdom, der ligger i små guldklumper rundt omkring, som ikke er sådan, så jeg kan ikke sætte det på formel, men jeg tror bare, det er, altså, man lærer at værdsætte en hverdag mere, tror jeg, i stedet for at tro, at man skal alle mulige andre steder hen. Men jeg oplever, at altså, hans behandling, og så også det, vi er blevet ældre måske, gør, at jeg synes, vi har et meget mere åbent, eller meget mere hjælpe hinanden-agtigt forhold. Altså, at han kan komme, han arbejder med kommende mennesker nu, og han kan godt have en eller anden problemstilling fra sit arbejde, som han gerne lige vil vende med mig. Og jeg har jo også nogle ting, som han efterhånden kan hjælpe mig med. Og det synes jeg faktisk er... Altså nu har han jo altid været meget åben med sin sygdom. Så det der med at følge med i, hvordan han har det, det synes jeg faktisk, vi har været gode til. Og jeg synes også, han er jo også blevet så voksen nu, at han kan udvise en vis omsorg for sin gamle og fældige mor. Men sådan, og det synes jeg, jeg ved jo ikke, jeg har jo ikke haft en søn på 36 før, så der synes jeg faktisk, at det er meget fint, at vi har den der fortrolighed, som jeg synes, det har udviklet sig til efterhånden. Altså jeg ved jo, at når ens barn er så sygt, og også når man lige har fået sådan en skræmmende diagnose, altså så ser verden måske ud som sådan en lang sort tunnel, man ikke kan se enden på. Og man er fuldstændig usikker på, om ens barn, der er anden pårørende, eller ens selv kan klare det her. Og selv når det begynder at gå bedre, så står man der med sin tomme reservetank, fordi man har været på i lang tid. Og lige på det tidspunkt,
der kan det godt forekomme, at det bliver aldrig godt igen. Aldrig godt igen. Men jeg synes, det er vigtigt, at man ligesom får mødt nogle folk af samme slags som en selv, som kan fortælle, at det kan altså lykkes. Det kan altså lykkes, og rigtig mange af dem, der har været igennem et ophold på psykiatrisk afdeling, de kommer ud igen. Og det kan godt være, at de ikke er som alle andre, men de kan sagtens få gode liv ud af det, og de kan få lov at udfolde det, de kan, og det de gerne vil, og det de har lyst til. Så jeg synes, der er håb at hente i at vide og møde folk, som har været igennem noget lignende.